Hej sammen, hjertelig velkommen til endnu en video. Det er lang tid siden, og i dag der skal vi lave noget spændende. Som mange af jer nok ved, så svømmer jeg, og jeg svømmer i Herlev. Vores drengehold, vi har noget, vi kalder for Herlev Elite Boys. Vi har også en Instagram-side, som vi meget gerne må gå ind og følge, hvor vi lægger op fra vores hverdag og stævner, hvordan det går osv. Og jeg tænkte, det kunne være sjovt at se, hvordan Herlev Elite Boys tænker om hinanden, og hvordan vi sådan får lidt insight i HIB, som vi kalder det i daglig tale. Fordi i dag der skal vi lave noget, der hedder Sandhedens Team. Og Sandhedens Team går ud på, at der er lavet nogle spørgsmål, som drengene skal svare på. Og så kommer man hver for sig ind foran kameraet, forstiller spørgsmålene og skal svare 100% ærligt. Det vil sige, at de andre drenge er ikke til stede i rummet på samme tid. Og hvis I slet ikke har fundet ud af, at jeg har været på træningslejr i Florida, så har jeg faktisk taget en masse billeder deroverfra. I kan endelig gå ind og følge min Instagram, det vil jeg være super glad for. Jeg prøver så vidt muligt at lægge billeder op hele tiden. Og prøver at blive bedre til at tage billeder, det er noget, der interesserer mig rigtig meget. Så jeg håber, I vil gå ind og følge mig på Instagram. Ellers så tænker jeg bare, at vi skal se at komme i gang med den her video. Det er Sandhedens Team, og jeg håber, I kan lide. Okay, mit navn er Niklas, jeg er 18 år gammel. Det er mig, der har den her YouTube-kanal. Det vidste de nok godt. Så nu skal jeg til at svare på de her spørgsmål. Det bliver spændende. Hej, jeg hedder Rasmus. Jeg har fået lov til at være med i Niklas' video her. Jeg kender Niklas igennem svømning selvfølgelig, og jeg har kendt ham ret længe efterhånden. Jamen hej, jeg hedder Frederik Møller. Kommer oprindeligt fra Ringsted. Nu er jeg så i Herlev. Flytter snart til... Jeg ved ikke, hvor vinden blæser mig her. Jeg er blevet 18. Det er meget godt. Voksen. Så det... Jeg hedder Lucas. 18 år. Og jeg svømmer på Niklas' hold, som er rygkrog. Hej, jeg hedder Julius Munk. Jeg er 19 år gammel, og jeg svømmer i Herlev. Til dagligt så går jeg i 3.G på Helsingør Gymnasium. Jamen, jeg hedder Victor, og ja, jeg er 18 år og er en del af HIB. Jeg svømmer mest sprint crawl, altså 50-100 meter. For guds skyld aldrig over 200 meter. Jeg hedder Spiers. Svømmer sammen med Niklas og de andre drengene. Og jeg er 17 år. Du må lige præsentere dig selv, bare kort. Altså, jeg hedder Laurits, eller hvad? Jeg hedder Laurits. Jeg er 18 år gammel. Jeg er butterfly svømmer. Så er jeg fucking sej. Har en lækker kæreste. Jeg kan godt lide slik. Også i hverdagen. Og det tror jeg det. Sjovest. Ej, det er kraftigt. Det må være Frederik Møller. Ej, det er mig. Jeg vil sige, det er nok Sjule, fordi han er simpelthen så mega random. Ej, så vil jeg sige Lukas. Hvis man er sammen med ham kort tid, så må det helt klart være Møller. Men man kan altid regne med Lukas for at fyre en god joke. Det er helt sikkert. Jeg synes faktisk, de fleste på vores hold er vældig morsomme. Så hvis jeg ikke kan sige mig selv, så må det være en kombination mellem Møller og Schule. De er sådan der, altså de hyper hinanden op, og de er begge to ADHD, så det bliver bare, altså det bliver altid godt, ikke? Jeg vil nok sige Laurits. Laurits er en super sjov dreng. Møller. Jeg tror, at hans ADHD, den hjælper en del. Møller, Schule og Tobi. Hvis jeg skal være helt ærlig, dem falder jeg mest i hak med. Sådan humormæssigt. Men jeg ved ikke. Schule, han virker bare så forvirret hele tiden, og jeg griner ofte, når jeg er i selskab. Ja. Videre. Er det ikke klart, Rasmus? Det kan Rasmus nok, hvis han tager sig sammen. Min svin. Rasmus. Rasmus. Det er nok Rasmus. Rasmus. Probably Rasmus. Det skal bare ikke med i videoen, fordi han elsker sig selv lige en tand for meget. Det må jo nok være mig. Vi er en ret god drengegruppe, så jeg tror, vi kan alle sammen kende ret langt sammen. Det er Møller. Oh. Det må være vores allesammens elskede 03'er, Rasmus Skovgaard Pikkelsen, som er 03'er på Vækstområdet. Det må sgu nok være mig og Møller, tror jeg. Det er Tobias. Ja, det må klart ligge mellem Rasmus og Tobi. Jeg vil nok sige Rasmus eller Tobi. Rasmus. Det er sikkert Møller. Det er Møller. Det er Laurits. 100 B. Laurits. Hører det værste musik. Man skal tro, at man er født i 60'erne eller sådan noget. Ja, så er det Niklas. Men det er fordi, han hører sådan noget fucking Justin Bieber derovre. Det er helt sikkert Niklas. Niklas og...
Jeg nikker sådan hører, det ved jeg slet ikke, hvad man kalder det. Det er jo sådan noget... lortemusik, tror jeg, man vil kalde det på godt dansk. Det må være Lukas Victor Dam Brander. Det er simpelthen noget lort. Jeg tror umiddelbart, jeg vil sige Møller og Niklas. Og det er den altså årsag, jeg hører ikke noget af den musik, I gør. Møller, han hører bare... Det er sådan noget rap. Det er jo folk, der ikke kan synge. Nej, Peter! Er han med? Nej, Peter. Peter er ikke med! Fuck! Peter, han har lortemusiksmag. Shit! Niklas. Jeg er nødt til at sige Niklas, fordi jeg hører ikke det samme musik. Jeg tror, de andre siger Niklas. Jeg hører selv ret anderledes musik, men jeg tror, jeg går med mainstream og siger Niklas. Jeg tror måske, jeg vil sige Sjule. Vi hører ikke lige helt det samme musik. Ja, det må nok være Sjule. Møller. Fuck, var det meget Møller. Det er Møller. Møller kommer til med sådan nogle Michael Jackson citater til træning. Åh, det er også Møller. Ja, der kommer ADHD ind igen på spil. Det må nok være Møller, men han har jo også så meget krudt i røven. Altså, det er svært at tage ham seriøst altid. Så han kan sagtens virke meget useriøs. Det må være Møller. Uden tvivl. Møller er et af de mest useriøse mennesker på jorden. Ja, det er sgu nok Møller igen. Bare sådan generelt. Altså, vi er altid meget seriøse, men den der træder ud, det er nok Møller og jeg. Men vi er meget seriøse. Men vi er stadig lidt useriøse. Det er for at have det sjovt. Mest useriøs? Der er meget rækkeholdende op selv der, tror jeg. Ej, jeg vil ikke skylde, fordi... Nej. Ej, jeg har lyst til... Jeg giver den til Lukas. Kan jeg ikke forholde mig neutral? Jeg kan ikke svare. Jeg er ked af det. Altså, jeg vil sige, at Lukas har en historie af overskoringer. Den dreng, han kan et eller andet specielt. Det skulle da enten være Niklas eller Tobias. Kan jeg godt sige mig selv? Ja, så tror jeg, det er mig. Mm? Eller Lukas? Jo, der må jeg sgu nok sige... Sige Lukas Dam Brander. Lukas, han er sgu ikke så flot, synes jeg. Lukas, han er en grim dreng. Det har jeg. Det er helt klart mig og Tobias. Tobias og jeg, vi er fandme skåret godt. Jeg vil sige, Rasmus han har også god krop, men han er bare lidt baby. Altså, Lukas har den bedste krop, hvis han skal overleve lang tid i Nødø. Da kan han bare tære på fedtet. Bedste krop, det må nok være Tobias Dan. Han er sgu svær at løbe fra. Det må være Sjule. Ja. Ja, så det skal nok Tobias igen, tror jeg. Det har vores elskede Tobias Dan Hansen. Han er en fucking gud. Mega interne. Det må nok være Rasmus. Eller Laurits. Oha, jeg kan slet ikke bestemme mig. Vi siger Rasmus. Jeg vil sige Sjule. Men ja, det er nok også fordi, han er ikke så stærk. Han er mest pynt. Det må være Rasmus. Møller. Den har jo kraftet med at tage sig det forkerte olympiske logo, altså. Ja, det skal den. Ja, den er fed. Der er ikke nogen tvivl, det er Frederik Møller. Frederik, drengen, har jo fået lavet altså logoet for OL 2024, inden det var blevet officielt, så de har jo så ændret logoet. Så det vil sige, det er jo ikke det officielle. Drengen har fået tatoveret det forkerte logo på sin krop. Frederik Møllers tatovering med et OL 2024. Jeg vil ikke sige, den er dum, jeg synes, den er meget fed, men den er helt klart den dummeste. Det har Julius, han har sådan en globus på tricepsen, det er virkelig dumt, altså helt væk. Jeg tror, Laurits bliver gift ret tidligt. Han er i hvert fald sådan... Altså nu har han været i et fast forhold i noget tid. Det ved jeg ikke. Laurits eller mig selv. Det gør Niklas. Det er helt sikkert enten Rasmus eller Niklas, fordi det er sådan en svigermors drøm. Det er helt klart dem. Laurits. Han virker altid så useriøs. Han er også altid useriøs. Han er blød indeni. Det må være Laurits. Jeg tænker, at Laurits. Han er god låst. Det er han. Det gør Laurits. Jeg hørte ham her forleden dag snakke om, hvor mange børn han skulle have med Ida allerede. Ja, det gør jeg. Ja, det hænger sammen med overskåringen, det tror jeg. Det kunne godt være Laurits. Hvad er Laurits? Han virker som sådan en kærestedreng. Han har også været kæreste med sin kæreste længe. Er det sådan? Nej, det tror jeg. Det er jeg sgu ikke lige huske, det tror jeg.
Tobi. Han svømmer overhovedet ikke. Sjældent har jeg set ham svømme længere end 2,5 km. Det gør Julius. Julius Julian Marvin Munk fra Helsingør. Han er 0'er. Kan ikke finde ud af det. Han må bare stoppe med at svømme. Tak Victor. Måske. Men vi træner stadig altid godt. Det siger ikke så meget. Det er Tobias. Men det er fordi han er skulderskadet, så han kan ikke lave lige så meget som os andre. Det må være Tobi. Ja, Tobi træner ikke så godt. Jeg siger Tobi af den ene grund, at han har skulderskade, så han er ikke særlig meget værd. Tobias Dan, sgu da. Ja, Tobias. Tobias. Ja, men han er jo skadet, ikke? Skal man lige huske, men han kunne nok godt tage sig mere sammen, vil jeg sige. Ja. Det må jo nok være mig. Ja, der er ikke så god. Okay, det var så alt for den her video. Jeg håber, I kunne lide det. Det var interessant, det var sjovt. Så jeg håber selvfølgelig, I kunne lide den her video. I skal endelig huske at følge os HIB på Instagram. Det er @herlevEliteboys. I skal selvfølgelig også huske at følge mig på Instagram. Det vil jeg blive super glad for. Jeg hedder bare Niklas Østmann. Og hvis I gerne vil se mere og sådan noget her, så må I endelig gerne skrive en kommentar nede i kommentarfeltet, hvis I gerne vil se mere af den her stil, hvis I gerne vil se mere til drengene. Og ellers smid videoen et like, hvis I kunne lide det, og husk endelig at subscribe til kanalen. Der er flere videoer på vej, bare glad jer. Og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Det var fedt, så tak fordi I så med, og håber, at vi ses i min næste video. Mit navn er Niklas, og pas på jer selv, ikke?